efter vores tur til Bodyflow i torsdags, så har jeg indset, at jeg nok er nødt til at revidere mit yogaprogram lidt, fordi der var nogle ting, der var ret hårde for min lænd og min ryg generelt, og jeg var meget øm og fik ondt i musklerne af det, så mit program bliver måske mere med hensyn til noget udstrækning og afspænding og lidt meditationsagtigt, frem for at det bliver med de svære øvelser, hvor man kommer ud i nogle lidt svære stillinger. I forhold til yoga, synes jeg, det var rart at få strukket nakken ordentligt ud og skuldrene og bare sidde i nogle behagelige stillinger og ja, blive strukket ud generelt. Komme ned i lavere tempo og mærke sig selv.